Hej sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme et slags haul i samarbejde med Junkyard. Og jeg ved, at der er en del YouTuber, der efterhånden også har lavet et samarbejde med Junkyard. Så det vil selvfølgelig sige, at den her video den er sponsoreret og betalt af Junkyard. Jeg har i hvert fald modtaget en hel del fedt tøj og items derfra. Junkyard har et mega stort udvalg af tøj, og de har virkelig kendte brands. For eksempel Calvin Klein og Tommy Hilfiger og hvad er der mere? Fila, Vans og så videre, og ja, jeg har valgt nogle ting derfra. Jeg tænkte, at den her video bliver sådan et haul, hvor det er, at jeg ligesom styler tingene, imens jeg viser det, hvis man kan sige det sådan. Men nogle af tingene har jeg stylet sammen, så jeg viser nogle af tingene sammen, og så viser jeg, hvordan jeg styler dem. Og flere ting har jeg sådan stylet i flere forskellige outfits, så ja, jeg håber ligesom, I kan se meningen i det. Men ja, lad os egentlig bare komme i gang, og så vil jeg egentlig bare vise jer, hvad jeg har modtaget fra Junkyard. Jeg skal lige sige, at alle ting selvfølgelig er linket ned i beskrivelsesboksen, og der kommer til at stå priser heroppe i en af hjørnerne på videoen. Så det første outfit, jeg vil vise jer, der har faktisk brugt tre forskellige items derfra, altså fra Junkyard. Det første, jeg har brugt, det er et par jeans fra Dr. Denim, og det er bare de her blå, slim fit jeans, hvor der er huller i knæerne, og jeg synes bare, at de er mega fede, også her sådan til forår og sådan noget. Og jeg har bare længe gerne have et par stramme blå jeans, og så tænkte jeg, hvorfor ikke? Så kunne jeg lige så godt prøve dem, og jeg synes, de sidder mega godt, og Dr. Denim går man sgu aldrig galt i byen med. Jeg elsker Dr. Denim selv, og bruger også rigtig meget Dr. Denim i sort jeans. Men nu tænkte jeg, at jeg ville prøve dem i blå, og jeg synes, de er mega cool. Jeg er i hvert fald super, super glad for dem. Og mine, de er en størrelse small. Jeg synes i hvert fald, det sidder rigtig godt. Derudover har jeg også modtaget en hvid t-shirt, og jeg valgte egentlig bare en hvid t-shirt, fordi at jeg virkelig meget manglede en hvid t-shirt. Men ja, den her, den er fra et mærke, der hedder Urban Classics, og den er i størrelse small, og jeg synes, den er sådan lidt stor. Men jeg har valgt at putte den under denne her sweater, som er fra samme mærke, som hedder Urban Classics. Og den synes jeg faktisk er ret lille i størrelsen. Det er i hvert fald ret... Jeg tror, den er cropped. Den er i hvert fald, den sidder ikke så langt nede og sådan noget. Men jeg synes, det er super fedt at sætte de her to items sammen, fordi det er sådan lidt lag på lag, og så stikker sådan lidt hvidt ud ned i bunden. Jeg synes i hvert fald, det ser helt vildt fedt ud. Især med den her sweater her, som bare er mega cool og plain og sort, og jeg havde bare sådan brug for en sort sweater, så det er jeg super, super glad for, at jeg har fået bestilt. Så i hvert fald, det her outfit er mega fedt sammen, og så har jeg samtidig outfitet med et par støvler fra Bilby og en taske fra Another Stories. Jeg synes i hvert fald, det er et mega cool outfit. Det næste, jeg har bestilt inden for Junkyard, det er denne her langærmede blå trøje, som er sådan velurstof. Den er så lækker og mega blød. Jeg er i hvert fald super, super glad for den, og den er fra mærket Minimum. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, men det er vist, det er sådan en kollektion Moves eller sådan noget. Men den er i hvert fald super fed, og jeg tænkte, det kunne være sådan en pæn trøje sådan til fest eller sådan noget. Jeg i hvert fald prøve at sådan sammensætte lidt festagtigt look. Jeg har valgt at style den med et par, hvad hedder sådan nogle bukser? Kæmpe bukser, hvad hedder det? Det er ikke culottes, det er bare sådan nogle store trompetbukser-agtigt. Det er ikke helt trompetbukser, men ja, I kan selvfølgelig se det. Og så har jeg valgt at tage et par Bilby støvler på til, og så min taske fra Sadiqat Voltaire. Og ja, jeg synes bare, at det er et ret cool outfit, og sådan et fest-outfit. Det kunne jeg i hvert fald godt finde på at tage på til fester på et tidspunkt, tror jeg. Men jeg synes i hvert fald, at den her den er mega cool og anderledes, og sådan lidt gennemsigtig, hvilket også er ret cool. Så ja, jeg er i hvert fald mega glad for den her trøje. Næste jeg har bestilt, det er en sort t-shirt. Bare helt almindelig sort t-shirt. Og den er fra mærket Urban Classics, og er i en størrelse small. Og hvad hedder det, jeg gik sådan lidt amok i basic ting, for jeg havde bare brug for noget basic, en sort t-shirt. Jeg ejer ikke en sort t-shirt, what the fuck? Jeg havde bare brug for en, og jeg synes den her sidder super, super godt. Jeg er i hvert fald super glad for den. Og dertil, der har jeg stylet den med en gennemsigtig prikket trøje fra Only er det. Og det, jeg synes bare, det er mega fedt at have sådan en transparent trøje under, hvor der sådan lige kommer ærmer ud, og så er det bare mega cool, så kan en sort t-shirt altså bare piftes op, fordi det er altså bare kedeligt med en sort t-shirt, men man har altså bare lige brug for det nogle gange. De trøjer har jeg stylet sammen med et par mom jeans fra ASOS, og jeg synes, de er herre fede. Jeg har næsten lige bestilt dem, og jeg er så glad for dem, og jeg har bare sådan taget chancen med at købe bukser på nettet.
Jeg kan næsten aldrig passe bukser, når jeg køber dem på nettet, så jeg har været ret heldig. Jeg synes i hvert fald, de passer rigtig godt. Men jeg er i hvert fald super, super glad for det outfit. Jeg kunne i hvert fald godt finde på at tage det her outfit på til en hverdag eller andre steder. Ja, jeg synes bare, det er et mere cool outfit. Og til at fuldføre outfitet, der har jeg taget de her Vans sneakers, som jeg også har fået bestilt ind for Junkyard. Og jeg synes bare, at de her Vans slip-ons, de er så cool. Altså, jeg har bare kunne tænke mig dem i mega lang tid. Jeg har bare aldrig kunne tage mig sammen til ligesom at købe dem. Så nu havde jeg ligesom fået chancen for at få dem. Jeg synes i hvert fald, de her er fede, og så er de heller ikke super dyre, så det er jo bare et bonus. Men ja, det er mine nye babyer. Fuck, jeg elsker dem. Men vi er simpelthen nået til vejs ende nu, og jeg har det allersidste outfit, som jeg skulle style. Og jeg har egentlig valgt at bestille den her grå t-shirt igen basic. Jeg manglede virkelig en grå t-shirt. Og så bestilte jeg den her, og den har sådan nogle folder på ærmerne, hvilket jeg synes er ret cool. Jeg har egentlig bare stylet den her med den her trøje, som er sådan en high neck t-shirt-agtig fra Pieces. Og ja, det synes jeg egentlig bare er fedt, sådan lag på lag. Ja, det tror jeg godt, I kan fornemme på den her video. Men den har jeg egentlig bare stylet sammen med et par, kontorjeans, kontorbukser, businessbukser. Ja, yeah, you name it. Og et bælte fra et mærke, der hedder Bershka, tror jeg. Det er i hvert fald et brunt bælte, og jeg synes, det var ret fedt, sådan lidt rødt, eller hvad man siger. Og dertil har jeg også brugt mine Vans, og jeg synes bare, at det er et mega fedt outfit. Helt vildt hverdagsagtigt, og ja, jeg synes bare, det er ret cool. Og jeg er selv ret stor fan af sådan nogle highlegs her under t-shirts osv. Jeg synes bare, at det gør bare outfittet federe på en måde, og især her om vinteren, hvor det er ret koldt, så er det altså fedt at have en langærmet trøje under sådan en t-shirt, så det er jeg i hvert fald super, super glad for. Den her t-shirt er mega lækker, og den er fra mærket Sweet, og så ved jeg ikke, hvad der står under, fordi det står på hovedet, så jeg ved ikke, om man skal læse det på hovedet. Så der står Sweet, og så står der SKTBS. Det kan man ikke sige. Jeg ved ikke, hvad det er for et mærke. Nå, men det er linket i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad det er for et mærke, men den er simpelthen linket nede i beskrivelsesboksen selvfølgelig. Så det her var egentlig bare alle de outfits og alt det, jeg havde modtaget fra Junkyard.dk. Og jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen, og jeg synes, at det var nogle fede outfits, jeg havde sammensat, og det var noget fedt tøj. Jeg synes i hvert fald, at Junkyard har noget mega fedt tøj faktisk. Det er en virkelig cool hjemmeside, og jeg anbefaler kraftigt at gå derinde og tjekke, for de har så mange fede ting. Helt vildt. Men ja, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og husk meget gerne at give videoen et like, hvis I kunne lide den. Og skriv meget gerne, hvad I synes om den. Og så ses vi bare i næste video. Hej!